Vi klikker så ind på www.fuchs-oil.dk. Vi trykker så her på fuchs-oil.dk og kører så over på online shop for alle og klikker her. Og vi skal ind og finde en ruderens, som kan bruges til alle former for ruder, både inde og ude, og i bilen, og hvor der nu er behov for hurtig rengøring af ruder. Og det gør vi ved at gå ind her, Bilpleje Professional, og finder glasrens. Og der er så forskellige liter her. Men vi vælger en rigtig god spray, som er god at have med i bilen, når man ligger og kører. Og den ser sådan her ud. Og den skummer lidt sådan, når den bliver sprøjtet på ruden, og så den løber ikke så meget som andre rengøringsmidler gør. Og ruderens Nielsen Crystal Bright er en praktisk ruderens spray til ruder, glas og spejle. Nielsens Crystal Bright ruderens giver klart udsyn og rene ruder. Og den er rigtig god til rigtig mange ting. Og vi trykker her på køb. Og vi har så mulighed for her at gå ind og ændre antal her. Så 2. Og så er der mulighed for her at køre videre. Man ønsker det at finde et andet produkt også. Vi kan tage sådan et produkt som Nielsen Glass Clean, som også er et ret effektivt til at fjerne insekter, trafikfilm og nikotin fra vinduer. Sådan ser den ud. Og vi kører op til køb her. Og her kan vi så igen ret til 2 og opdatere. Sådan. Og så foretage køb. Og læse betingelserne igennem. Acceptere. Og trykker videre. Og her har du så mulighed for at indtage dit telefonnummer. Hvis du har været kunde i forvejen, så trykker du bare på hent, så kommer din adresse op fra tidligere. Og herover er der mulighed for at ændre til en anden leveringsadresse. Og hvis du ikke har handlet her før, så skal du indtaste navn, adresse, postnummer, by, e-mail og så eventuelt telefonnummer. Og her så bliver det så leveret med Post Danmark eller fragtmand. Og der er mulighed for selv at hente varen. Det gør du på den adresse her.
Industriparken 2B, 6360 Tinglev. Her er også mulighed for, at du kan få varen stille uden for din dør, for eksempel hvis du ikke er hjemme, eller du kan bestemme et eller andet bestemt leveringstidspunkt. Det er der så mulighed for at skrive om her. Og eventuelt hvor postbuddet må stille varen. Eventuelt ind i en garage eller andet sted. Og så er det så bare fortsæt til godkendelse. Og adresse, godkendt, bekræftelse. Og så køb. Og så siger jeg god fornøjelse med det og et godt køb. Og tak fordi I kiggede med så langt.